Seluxit går på børsen, og det sker på Nasdaq First North. I den her video vil vi kort fortælle om processen forud for Seluxits børsnotering og hvordan du kan tegne aktier, inden vi går live. Flere og flere mennesker handler aktier, men de færreste har prøvet at tegne aktier ved en ny notering af en virksomhed på børsen. Seluxit forventer at kunne ringe med klokken til første handelsdag på Nasdaq First North den 9. november kl. 9. Tegningsperioden ligger et par uger op til den dato, helt præcist fra den 22. oktober til 2. november. Men hvordan er det lige, det fungerer med tegningen af aktier i den periode? Det hele starter den 18. oktober, hvor virksomhedsbeskrivelsen offentliggøres. Det er en mere end 100-siders beskrivelse af virksomheden og forhold omkring børsnoteringen. Samtidig offentliggør vi en investorbrochure, som på 12 sider opsummerer Seluxits historie, vækstplaner og økonomi. Her kan du som potentiel investor læse en masse om virksomheden. Men du har måske også lyst til at stille uddybende spørgsmål til ledelsen om virksomheden, børsnoteringen og fremtiden. Det har du mulighed for at gøre ved arrangementer, som vi afholder rundt om i hele Danmark. Du kan finde information om tid og sted på seluxit.com/investor. Hvis du synes, at Seluxit lyder som en interessant investering, har du mulighed for at sikre dig aktier eller tegne aktier, som det hedder. Det kan du gøre på flere måder. Du kan udfylde tegningsblanketten bagerst i virksomhedsbeskrivelsen og aflevere den hos din bank. Hver bank har sin egen procedure, så tal med dem om, hvordan det præcist fungerer i din bank. Du kan også nemt gøre det online ved at oprette et depot på Nordnet og tegne Seluxit-aktier via deres elektroniske tegningsblanket. Husk, at din tegning af aktier skal være klaret senest den 2. november. Og husk at sikre dig, at der er nok penge i dit depot til det ønskede køb. Den 5. november opgøres det, hvor mange aktier der ønskes tegnet alt i alt. Seluxit sætter op til 2.765.957 aktier af 9,40 kroner i udbud. Hvis der i tegningsperioden er ønsket flere aktier, end vi har sat til salg, vil man hver især få tildelt en mindre andel relativt til den mængde, man oprindeligt ønskede. I virksomhedsbeskrivelsen kan man læse i detaljer om, hvordan det fungerer. Når tildelingen af aktier er fastlagt, gennemfører din bank eller investeringsportal købet af de forhåndstegnede aktier på dine vegne. Den 9. november kl. 9.00 ringer klokken på første handelsdag, og aktierne kan nu handles frit af alle på Nasdaq First North. Hvis du vil vide mere om Seluxit og børsnoteringen, så kig forbi seluxit.com/investor.